Vi har altså valgt at stikke af på motorvejen. Nu. Vi har taget en mark. Vi har taget markvejen. Lad os sige vejene, de godt nok snøje her i Jylland. Lidt off-road. Tror du det? Ja. Det tror jeg ikke. Vi skal ud der. Kan vi det? Eller hvad? Det er lige før vi skulle bare tilbage. Det var bedre før, tror jeg. Det kunne være fedt, hvis vi kommer op til sådan en vej, der gik lige langs motorvejen. Stille og roligt. Der kan godt være dybe huller. Tænk, hvis det er en bæk eller et eller andet. Vi kører den der vej, ikke? Tror ikke det der vej? Tror du ikke, den der går... Der var sådan en lang spor.